Det giver jo bare ingen mening det her. Vi laver vores egen kage. Ja, lige goddag alle sammen og velkommen til. I dag skal vi lave intet ringer end chokoladekage. Der har været en at spørge, om jeg ikke kunne lave det. Og så tænkte jeg da bare, det kan jeg godt. Og vi skal bruge følgende ingredienser. Smør, flormelis, sukker, æg. Hvad fanden siger jeg altid æg? Okay, vi skal bruge mælk, vi skal bruge smeltet chokolade, vi skal bruge mel, vi skal bruge bagepulver og vandnøgle. Vi er nået dertil, hvor vi skal have noget smeltet chokolade ned i den her, så det er det her, man går klar til. Og samtidig skal vi have noget mel og andre ting af det her og dit og dat ned i den her muffedisse her. Vi starter med den der skefuld bagepulver der. Vi skal bruge noget mel, og det er 1,5 deciliter cirka. Da det er Julies køkken, vi redigerer i opskriften, så jeg har taget noget dansk flormelis med, og det hælder vi bare i. Jeg har taget en æg indtil videre, og der er 2 blommer i. Fuck, det er fedt. Det er nice. Det tæller smidt. Og nu skal det skal bare piskes i... Der står 10 minutter, men vi har redigeret det til 8 minutter, for jeg er ikke tålmodig mand, så... Ja, jeg fandt ud af, at jeg havde glemt sukkeret, så vi måtte prøve igen, men nu er vi klar. Se på den lyse side, så er der ikke nogen. Så er vi nået til næste step, og der skal vi have blandet smeltet chokolade og smør ned i... Hvordan fanden gør vi det? Og jeg tror lige, jeg vender tilbage, når jeg har ordnet det her. Ja, det begynder sgu da lige noget chokolade. Hvorfor er det orange? Det vi skal nu, det er, at vi sigter til en mens vi rører samtidig med sådan en her, men det kan vi jo ikke gøre, når der er den her, så vi hælder bare i. Så tænker jeg bare, at vi gør sådan her. Gør vi lige sådan der kort. Og så rører vi med jævne mellemrum, sagde de. Og jeg forstår det ikke helt. Pis. Jo, det er den. Jo. Sådan der, man. Så er den simpelthen færdig, mand. Fuck, det er fedt. Og den skal simpelthen bare have 30 minutter cirka, og så er vi færdige. Nu skal jeg bare rydde op. Okay, kagen skulle dog have 30 minutter eller et eller andet, og der er nu gået 40 minutter, så vidt jeg kan se, 42 minutter, så vidt jeg kan se på ovnen. Og så tænker jeg lige, at vi er nødt til at kigge på, for at se, hvordan fanden det ser. Hvad fanden? Jeg ved ikke lige, hvad jeg har gjort forkert i den der kage, men i hvert fald så er den ikke bagt, og det er bare noget lort. Okay, nu er kagen færdig, men jeg tror, jeg har gjort et eller andet forkert, for i hvert fald så ligner det mest af alt en død lort. Med lidt sne på. Det ser pisse fucked ud, det... Ja, yeah, hvad kan man sige? Og jeg synes lige, vi skal smage på det i hvert fald. Altså, det smager som chokoladekage. Og kæft, det smager godt. Smagsmæssigt har jeg ramt det, jeg skulle. Hvis ikke mere. Jeg vil sige 15 ud af 10 eller sådan noget. Men udseende, der er jeg ramt. Der er jeg slet ikke på skalaen i pænt.